Ja, hej, mit navn er Marius. Jeg går i 7. klasse, og jeg vil prøve at vurdere Scratch. Og her de sidste 2 dage, der har jeg arbejdet lidt med Scratch. Det har bare på de her 2 dage, der har jeg allerede lært rigtig meget af Scratch. Så man lærer også meget hurtigt Scratch, når man først lige har prøvet det i et stykke tid. Hvis man kigger på nogle tutorials på, hvordan man laver Scratch, eller hvordan man laver ting i Scratch, så er det utrolig nemt at finde ud af, fordi at man skifter bare rundt og så til de forskellige ting, og så kan man bare køre derudad. Og for eksempel i skolen, der har jeg lavet en test til vores ældste klasse i skolen med Scratch, og det har været en rigtig sjov test for ældste klasse. Det synes de i hvert fald, fordi at jeg brugte cirka 2 timer på den, og så var der et par spørgsmål, de kunne svare på, inden de skulle til eksamen. Jeg kunne godt tænke mig at lære noget mere om programmering og i skolen, fordi at jeg synes, man bliver rigtig kreativ af det, og det er rigtig sjovt, og man kan bruge det til en masse fag. Jeg synes, det er fedt at lære, hvordan spil og apps de er opbygget, i stedet for at man bare selv sidder og spiller dem.